77. 77. Nešto opravdati 3. Begrunde noget 3. Zašto ne jedete tortu? Hvorfor spiser du ikke kagen? Moram smršaviti. Jeg skal tabe mig. Ne jedem ju, jer moram smršaviti. Jeg spiser den ikke, fordi jeg skal tabe mig. Zašto ne pijete pivo? Hvorfor drikker du ikke øllen? Moram još voziti. Jeg skal køre. Ne pijem ga, jer moram još voziti. Jeg drikker den ikke, fordi jeg skal køre. Zašto ne piješ kavu? Hvorfor drikker du ikke kaffen? Hladna je. Den er kold. Ne pijem je, jer je hladna. Jeg drikker den ikke, fordi den er kold. Zašto ne piješ čaj? Hvorfor drikker du ikke teen? Nemam šećera. Jeg har ikke noget sukker. Ne pijem ga, jer nemam šećera. Jeg drikker ikke teen, fordi jeg ikke har noget sukker. Zašto ne jedete juhu? Hvorfor spiser du ikke suppen? Nisam ju naručio, naručila. Jeg har ikke bestilt den. Ne jedem je, jer je nisam naručio. Jeg spiser den ikke, fordi jeg ikke har bestilt den. Zašto ne jedete meso? Hvorfor spiser du ikke kødet? Ja sam vegetarianac. Jeg er vegetar. Ne jedem to, jer sam vegetarianac. Jeg spiser det ikke, fordi jeg er vegetar.